Hej, denne video her er lavet for at vise jer, hvordan I kan se sluttesten i AP i år i 2015. Og det er på samme måde, som vi tilgår Moodle. Det er via RG's hjemmeside, rg.dk, og så ved at klikke på linket Moodle. For at se sluttesten i almen sprogforståelse, som Pernille nu har lagt ind til alle almene AP-lærere, så skal I først klikke på almen sprogforståelse, og så har hun lavet en mappe, der hedder sluttest. Så der går vi ind, og så den eneste mappe, der er der, det er AP sluttest. Og så kan I se, at alle de 11 hold, der findes, de er oprettet her under den mappe. Og så skal I bare finde jeres rigtige holdbetegnelse, og det kunne så for eksempel være 1.G fransk 1. Og så vil I blive spurgt om at logge på, og det samme vil ske med jeres elever, når de så prøver at tilgå testen på torsdag. Så vil de også skulle logge på her. Så det gør vi lige. Fordi jeg allerede har været ind i det her hold i den mappe før, så bliver jeg ikke bedt om at enroll me i holdet eller i kurset. Men jeres elever bliver bedt om at klikke på enroll me, når de logger på første gang. Så det skal de også være opmærksom på, ligesom til midtvejstesten. Når I nu kan se her, så er der lagt forskellige ting ind, og det er startscreeningen fra de forskellige år, midtvejstesten, og så topic 3, det er sluttests. Og der er det eneste, der er synligt for jeres elever lige nu, det er test din Moodle, og sådan er det i alle de 11 hold. Så alle de andre grå ting, det er noget, eleverne ikke kan se. Men den rigtige test er selvfølgelig den, der hedder sluttest 2015 Final. Hvis I stadigvæk har en time med jeres elever inden sluttesten, så kan I jo prøve at teste deres Moodle, så alle kan finde ud af, om de kan komme på. Og der har Lise nu redigeret i den, så den både anbefaler at bruge Mozilla eller Chrome-browser. Ellers, hvis I nu først står i den situation, at I skal åbne for den her test til sluttesten, så skal I selvfølgelig huske heroppe i højre hjørne at klikke på Turn Editing On, og det vil I have rettighed til i jeres hold, og så kommer der flere symboler på. Og så skal I huske at gøre den her sluttest synlig ved at klikke på det lukkede øje her. Og så først der bliver den synlig for jeres elever, ligesom til midtvejstesten. Når I er færdige, eller når vi er færdige med sluttesten på torsdag, så gør I det lige omvendt igen, at I lukker øjet her igen, bare for en sikkerheds skyld, så eleverne ikke prøver at tilgå testen igen. Men den er alligevel sat til, at når de en gang har klikket på Submit All and Finish, eller hvis de har det på dansk, så gem og aflever til allersidst i sluttesten, så vil de jo ikke kunne tilgå den her test igen, fordi de kun har mulighed for at gøre det en gang. To vigtige ting omkring indstillingerne i sluttesten, det er, at den nu er forandret i forhold til midtvejstesten, således at eleverne ikke kan se deres resultat undervejs. Det vil sige, når de er inde i sluttesten, det er også noget, de skal klikke på Attempt Quiz Now, at de kun har et forsøg, start forsøget. Jeg har været inde i det før, men så kan I se alle de spørgsmål. Eleverne, de kan ikke se, de har ikke sådan en check-knap mere her, som vi også har skrevet sammen om. Så den er væk, så efter hvert spørgsmål skal de blot klikke på Next eller Næste. Og til allersidst i det allersidste spørgsmål, så vil der komme en knap, der hedder Submit All and Finish. Eller man kan også altid klikke her på Finish Attempt. Knappen er ikke hos mig her, fordi jeg faktisk ikke har svaret på nogle af de spørgsmål endnu. Men eleverne kan altid til hver tid gå tilbage i spørgsmålet, hvis de nu lægger mærke til, at de har svaret forkert på spørgsmål 15. Og så kan de ændre deres svar fra A til C eller til D. De vil dog stadigvæk ikke kunne se, om det var det rigtige svar, og de vil heller ikke få strafpoint for at have ændret deres svar, fordi de jo kun gemmer og afleverer til allersidst, når de er færdige med quizzen.
Det, der skete i midtvejstesten, at eleverne kunne se på farven her af de her tal, hvornår de har svaret på noget rigtigt eller forkert. Det er der ikke mere. Nu bliver farven af det her tal grå, hvis de har svaret på alle spørgsmål, lige meget om det er rigtigt eller forkert. Så hvis vi lige tilfældigt, nu håber jeg ikke, at jeg vælger de helt rigtige svar. Det gør jeg ikke. Så det er tydeligvis forkert, men hvis jeg lige vælger alle svar ud, sådan. Og der er jo nogle forkerte svar iblandt, og så klikker jeg på Next, så vil jeg kunne se, bare fordi jeg har svaret på alle de enkelte spørgsmål i opgave 1, så bliver det gråt, selvom jeg ikke har svaret rigtigt. Og det vil det ikke gøre, hvis jeg nu lader være med at svare på en af dem. For eksempel der, nummer 2 lader jeg være med at svare på. Og så siger vi Next her, så mangler vi et svar her. Og så er farven stadigvæk hvid. Så det er det, der er forskellen nu. Så det vigtigste er, at eleverne kan godt rette i deres svar. De ved aldrig, om det er rigtigt eller forkert. De kan kun klikke på Next, ikke på Check. Og til allersidst, så kan de, eller skal de gemme og aflevere. Og det var det til sluttesten. Skriv, hvis I har spørgsmål, ellers så ses vi på torsdag. Hej hej.